Vi er så taget op og besøge Sten Korpernagel, som er ekspert i data governance og i kombinationen af data governance og finans. Så det skal nok blive et spændende interview. Kom med ind og hils på. Jamen, goddag Sten, og tak fordi vi måtte komme på besøg hos dig i dag. Jeg har glædet mig rigtig meget til vores interview. Du har en spændende profil inden for data governance og finans. Jamen, velbekomme. Det er jo hyggeligt at have jer på besøg. Og ja, det er rigtigt. Jeg har arbejdet i minefeltet mellem data og finans i rigtig mange år. Det kan sædvanligvis være en udfordring, at man er i den ene lejr og ikke forstår, hvad den anden lejr efterspørger. Og omvendt, når man så leverer noget, så forstår den anden lejr ikke, hvorfor man har fået leveret det, man nu får leveret. Så det kan give nogle voldsomme udfordringer og forsinkelser i projekter osv. Det gør jeg fra en gammel kollega, som er begyndt at arbejde for jer, så det er den vej rundt, at jeg kender jer. Så det er ikke sådan langvarigt, men til gengæld godt. Jamen, jeg har en bred baggrund, mere end 10 år som revisor, så der har du taldelen, og også mere end 10 år som henholdsvis CFO og CIO, så der har du noget af datadelen, og selvfølgelig finansdelen. Og så har jeg gennem de sidste 15 år arbejdet med data governance og datakvalitet. Det har primært været inden for den finansielle sektor, hvor data jo er helt grundlæggende for virksomhedernes eksistens. Der har jeg bygget en organisation op, blandt andet, og fået den til at fungere i hele virksomheden over flere landegrænser. Og den rejse, det har været meget spændende. Fra start af, der var det ikke så, dokumenteret, men det er det efterhånden blevet. Kravene er blevet højere. Vi har fået GDPR-krav for eksempel, vi har fået lovgivningskrav, den finansielle sektor er stillet over for store datakrav for at opfylde blandt andet Basel-regler og Solvency II-regler. Så den vej igennem kommer der større og større krav, og jeg forventer, at de bliver endnu større. Ja, det har jeg. I særdeleshed selvfølgelig i den finansielle sektor, hvor vi taler om at polstre soliditeten, hvilket kan være nødvendigt, hvis ikke man har orden i sine data, og så koster det altså, fordi man må hensætte noget mere kapital. Men også i produktionsvirksomheder har jeg set masser af eksempler på, hvor at man ikke nødvendigvis får indkøbt og produceret det kunderne egentlig efterspørger, og det er jo simpelthen ikke effektivt. Jeg har jo også erfaring fra produktionsvirksomheder. Der var det meget evident, at data også er vigtige der. Jeg husker blandt andet en fabrik, hvor der var nogle økonomiske problemer, som jeg var ude og skulle kigge på. Og da jeg så egentlig fik gravet mig ned i det, så viste det sig, at der ikke var sammenhæng mellem det, man købte ind, og det, man producerede, og det, man solgte. Og det er klart, så får man økonomiske problemer. Og det er simpelthen fordi, at de data, de havde, de var simpelthen ikke gearet til at få lavet den rigtige produktion ud fra det, der skulle sælges. Det har det helt sikkert. Hvis du har, jeg plejer at sige, hvis du har noget data, det giver noget viden, og viden giver noget værdi. Så den kæde er enormt vigtig at huske, fordi hvis du har forkerte data, så får du forkert viden, og så får du taget nogle forkerte beslutninger, og det vil sige, så får du ikke den værdi ud af de data, som du egentlig skulle have haft. Det gælder alle virksomheder, det er ikke kun den finansielle sektor. Så det kan have stærke økonomiske negative konsekvenser. Det kan eksempelvis være lovkrav, man skal opfylde. Det kan være, at man har forskellige fortolkninger af denne her lov i forskellige lande. Det er typisk ikke særlig bevidste. Man er typisk bevidst om, at man har nogle udfordringer med data. Men dels så kan det være svært at overskue, hvordan man får løst de her. Og endelig, når man så måske får løst nogle af problemerne, så opstår der nye problemer, som er en følgevirkning af det. Så det her med at få bygget en organisation, som kan håndtere det her, det er typisk nyt for virksomhederne. At få
udnævne de rigtige personer til at være med i sådan en organisation er meget, meget vigtigt. At få udnævnt rollerne er også meget, meget vigtigt. Der er forskellige roller i sådan en organisation, og få dem besat med de rigtige mennesker, det er faktisk et af hovedpunkterne i sådan en proces. Fordi får man de forkerte personer ind, jamen så opnår man ikke den gevinst, man kan. Data Governance-organisationen bygger på de medarbejdere, der er der i forvejen, og al deres ekspertise og deres viden om virksomheden og dens processer. Det man gør, det er, at man skal sørge for at få udnævnt de rigtige mennesker, dem der har interesse i det, både af hensyn til, at de eventuelt har udfordringer med data, så de kan være interesserede i at få løst dem, men også hvis de er leverandører af data, så andre er afhængige af dem. Det er altså virksomhedens egne medarbejdere, man bruger. Det er ikke nogen voldsom uddannelse, det er relativt, det kan man gøre relativt hurtigt. Så i form af implementering, så vil man tage en uddannelse af medarbejderne med. Typisk vil det jo være sådan, at hvis en virksomhed går gennem en change af en eller anden art, så vil du også have change i data. Og det vil sige, at dem, der er afhængige af de data, de vil lige pludselig opleve, at data ser anderledes ud, end de plejer at gøre. De kan være kompileret på en anden måde, der kan være flere af dem, eller der kan være færre af dem. Og det er klart, at så skal man ligesom kunne forholde sig til det. Og der er det Data Governance-organisationens opgave og dens formål og dens credit, at den sørger for, at den information gerne skulle være gået i forvejen, før man laver changen, sådan at modtagerne altså er forberedt på, at nu kommer der en ændring. Når man igen får fortalt, hvad er formålet og hvad er risikoen ved ikke at være med, og ved ikke at have sådan en struktureret tilgang til data og governance og kvalitet, så er det lige pludselig åbenlyst, at det er en stor fordel. Vi har jo også set, at der kan være store penge at hente i en governance-organisation, fordi netop nogle af de udfordringer, der er med data, altså de bliver overkommet, de bliver repareret, de bliver forbedret. Vi får forbedret data, vi får måske flere data, det vil sige, at vi får mere viden, vi får bedre viden, og det vil sige, at vi kan tage nogle bedre beslutninger, og dermed skabe værdi for virksomheden. Det typiske problem er oftest, at finance lige pludselig ikke får de data, de plejer at få. De får dem igen på en anden måde, eller de får dem slet ikke. Og det sker selvfølgelig oftest lige inden man skal aflevere et månedsregnskab eller et halvårsregnskab. Og det er jo fordi man har lavet et eller andet change i virksomheden, og da finance sidder ligesom på toppen og samler alle trådene, så er det dem, der sidst får det at vide, og det er der, dem der virkeligheden går oftest ud over. Så det er det typiske problem, vi ser, når vi kommer rundt. Det vil typisk være i samspillet mellem dataorganisationen og så financeorganisationen. I og med, at jeg ligesom kan tale begge sprog, så kan jeg forstå og få formidlet, hvad er det egentlig, at den ene ønsker, at den anden skal gøre, og vice versa. Det vil typisk være at få afstemt forventningerne. Det er faktisk noget af det vigtigste, fordi man kan bygge governance-organisationer, der er meget, meget rigide, meget store og meget dyre at vedligeholde. Så det gælder om at få sat forventningerne med ledelsen og få bygget den organisation, der nu er nødvendig til formålet. Så det er et spørgsmål om at afdække, hvad er formålet, hvad er væsentligt, hvad er det for nogle væsentlige datakilder, man har, hvad er det for nogle væsentlige systemer, man har, hvad er risikoen, hvis noget går galt med de her data. Jamen det er rigtigt, jeg har jo simpelthen tænkt igennem, hvad er det for nogle processer, man skal, hvis man starter helt fra scratch af, og vil lave en helt governance-organisation, hvad er det så, man skal igennem? Eller hvis det er enkelte dele, man ligesom har taget ud og siger, vi vil gerne gå ind og forbedre noget på data analytics for eksempel, eller det er noget med GDPR, vi har noget med at gøre. Hvad er det så for en række steps, vi skal igennem, før vi ligesom kan se, at vi når frem til noget, der er brugbart? Jeg har så også tænkt igennem, hvem er det i organisationen, man skal have fat i, for at komme de her ting igennem, og hvor er det, at jeg kan gå ind og hjælpe til.
Så hele den metode, den ligger faktisk klar til at blive brugt. Og det er klart, at man kan også modificere i den, og man kan gå ind og tage enkelte dele ud og så sige, jamen det er lige præcis det her område, som vi vil have fokus på nu, så det er der, vi gerne vil forbedre. Så det ligger klart der. Jamen IP-team vil jo ofte være inde i en change af en eller anden art, og den change vil jo så også medføre nogle ændringer i data, og der vil jeg også kunne gå ind i organisationen og så sige, jamen I skal være opmærksom på, at der sker det og det, og rådgive om, hvordan man så overkommer de her udfordringer med ændringer i data. Jeg vil også kunne gå ind og rådgive om, hvordan man får løst de her opgaver, i og med at jeg selv har siddet i situationen og skulle leve med de løsninger, som vi opfandt. Så ved jeg, hvad der gør ondt og hvad der ikke gør ondt. Hvordan man kan ligesom få gjort tingene på en pragmatisk måde, samtidig med at det virker. Jamen der ser jeg, at jeg kan gå ind og støtte sådan en projektorganisation på forskellige områder. Det vil næppe være nødvendigt at være med i projektet hele vejen igennem. Jo, måske følge med i det selvfølgelig, fordi man vil så ligesom følge med i, hvor er det, at der opstår nogle pain points. Men det vil så være støtte til projektlederen, det vil være støtte til organisationen, støtte til modtagerne, støtte til IT-organisationen i en formidling af, hvad er det for noget, hvad er det egentlig, vi er ved at foretage os, og hvad det vil have af impact på de forskellige medspillere i organisationen. Nogle af de data governance organisationer, jeg har haft, det har jo været på tværs af landegrænser. Så der har vi jo siddet sammen i virtuelle møder og løst opgaverne i fællesskab på den måde. Så det kan sagtens lade sig gøre. Så det er din métier, den har for så vidt ikke ændret sig her under covid-19-krisen? Nej, på ingen måde. Det er det samme. Det er same. Det kan sagtens lade sig gøre. Det har været en stor fornøjelse at møde dig, Sten, og tusind tak, fordi vi måtte komme. Tak, i lige måde. Det har været en fornøjelse at have jer på besøg.